Det kommer muligvis bag på jer, men mit liv er ikke gået helt som planlagt. Og det betyder, at jeg i mit livs efterår kan se tilbage på, at de sande værdier gik op for mig for sent. Og derfor håber jeg, at I forstår i dette mit allerklareste øjeblik. Familien, den er det vigtigste. Hvor er det kedeligt. Altså, undskyld far, men det er... du er så kedelig nogle gange. Skal vi så på fisketur nu? Vi har lige været på god tur. Jeg kan ikke komme på tur hele tiden. Men du lovede det. Ja, men du ved godt, det jeg lover for en mor. Det gælder ikke. Timo, du har ikke betalt dit børnebidrag. Det er lidt svært for mig for tiden. Ja, du har været i restance i 5 år. Nej, jeg har været i Hamburg på et tidspunkt, og ellers har jeg overhovedet ikke været uden for landets grænser. Far? Far? Det sidste, jeg siger til ham, det er, at han er kedelig. Jeg er indforstået med det her testamentet. Kun begunstiger én. Ja, tak. Ja, tak! Nå, ja, det var godt, fordi jeg har allerede sendt papirerne til Kim Liebermann. Hvorfor har han givet motorcyklen til Kim? Ja, det er da også en fejl. Nu tager vi to til Italien og henter min motorcykel. Signorina Liebermann. Kim er en dame. Vores bror er en søster. Hvad sker der? Hun har glemt noget. Det er ikke marmelade. Nej! Hun er ikke marmeladeproducent. Hun er farlig. Og det er ikke sådan, du lige har noget, der ikke er en kjole, nu når vi skal ud og sådan. Timo, kom ind. Hvor Ralf? Jeg er blevet træt af mig. Det var da på tide. Af jord er du kommet. Til jord skal du blive. Af jorden skal du igen opstå. Kommer til at tage en evighed med den lille skov.